Så er det blevet tirsdag, og vi skal igennem fire super fede og udfordrende øvelser, der helt sikkert kommer til at give sved på panden og udfordre jer. Men det er det hele handler om, så bare giv den alt, hvad jeg overhovedet har, og ellers så synes jeg bare, at vi skal komme i gang med ens træning. Og så gør jeg øvelsen korrekt, i stedet for at man bare fyrer den af, og så er hvert fald eller muligt. Så det er vigtigt, at det er kontrolleret. Jeg prøver lige at vise den fra siden. Husk på, når I laver jeres squat her, at det er vigtigt, at I sætter jer godt tilbage, har en ret ryg, så I ikke har sådan en krum ryg her. Så er ret lige ryg, og knæene må ikke komme ud over tæerne. Det samme gælder, når I lægger vægten over på jeres ene ben her, at knæet ikke kommer ud over tåen, bukker stille og roligt ned, spænder i maven, ret ryg, og placerer armene på hver, eller hænderne på hver side af foden hernede. Kommer så langt ned, jeg overhovedet kan på benet her. Og kommer op igen, så I virkelig kan mærke det i benet. Hvis det er for hårdt at stå sådan her og holde balancen, prøv eventuelt at have en stol eller et bord i nærheden, som I kan støtte jer til her. Og så stille og roligt bruge den ene arm til at komme ned og komme op igen. Og så ellers ind til midten og lave jeres squat. Jeg siger af tempo. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det var en tricep hold med leg lifts. Og det var det, der så sådan her ud. Vi står her. Herfra er det rigtig vigtigt, at I spænder godt op i maven og spænder ballerne rigtig godt sammen. Benene er helt samlet. Jeres arme er placeret lige ned under skulderen. Herfra kører I ned. Husk at have nakken sådan, så I kigger lige ned i jorden, så I ikke laver den her. Men kigger lige ned. Kommer hertil, så jeres bryst lige er løftet op på jorden. Herfra løfter I så højre ben op, så højt I overhovedet kan. Og venstre ben. Og så fortsætter I ellers bare i jeres helt eget tempo. Husk her, virkelig spænd op i maven, så I ikke hænger i ryggen på den her måde, men virkelig er ret hele tiden. Og ellers, så kører I bare så godt I overhovedet kan. Hvis den her øvelse er alt for hård, det er en super udfordrende øvelse, og den kommer virkelig til at gå lige i vores triceps. Så kan I alternativt, i stedet for at løfte benene, så bliv her, kom ned i tricep hold, og så bare hold den her, så godt I overhovedet kan. Eventuelt spred benene her, det kan også være aflastet en lille smule, og ellers hold den bare så længe I kan. Det gør ikke noget, hvis I lige kommer ned og støtter lidt, og så kommer op igen. Men virkelig bare prøv at holde den, og husk spænding i maven, alt hvad jeg overhovedet kan. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er en startlift med et startjump. Og der lader vi sådan her ud, kommer ned her, lægger os, ud med arm og ben, løfter op, kommer ned her, ud, og laver et startjump. Så det, I skal huske på her, når I kommer ned og ligger her, det er, at I spreder benene, spreder armene, og så løfter I samtidig så højt op, I overhovedet kan. I ligger ligesom sådan en lille stjerne hernede på gulvet. Så løft her, og det burde jeg til at kunne klare på, så gør det, I overhovedet kan. Hvis det er for hårdt at løfte arme og ben samtidig, så nøjes med blot at løfte overkroppen. Eventuelt kører armene ind på panden her, og så løft på den her måde. Herfra hopper jeg direkte op. I når ikke engang at hvile her, før jeg hopper direkte ud af det, som vi forfra her. Direkte ud i en startjump. Og der hopper vi egentlig bare ud. Spreder arme og ben, og hopper så højt op, vi overhovedet kan. Hvis det er for hårdt at lave det her startjump, så eventuelt blive, og så lave en jumping jack. Så i stedet for at hoppe op i luften, så bliver I her, og hopper ind her. Det næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er wallplank med knee-tuck. Og det er en super udfordrende øvelse. Den er rigtig sjov, og den er rigtig fed, når man kan den. Jeg kæmper selv rigtig meget med den her øvelse, og har lidt svært ved den, så nu må vi håbe, at jeg kan forklare den, uden at jeg selv falder ned. Men selve øvelsen, der er den, der ser sådan her ud. Vi står her, og så står vi op imod en væg. Herfra
der kravler vi lige op en gang, sådan så vi får fødderne op, og så glider vi stille og roligt ned her, så langt ned vi har hovedet kan, så vi står godt i spænd mod væggen. Herfra kører vi vores ene knæ helt op til brystet, tilbage, støtter, ind og op til brystet. Den er super hård, den her øvelse, det er rigtig hårdt at stå i spænd mod væggen på den her måde, men det er virkelig vigtigt, at I spænder godt op i maven, spænder ballerne godt sammen og bare stiv i hele kroppen, spænder alle musklerne i hovedet her, for ellers falder I ned. Så prøv, så godt I nu kan, eventuelt lad være med at lave de her knee-tux, og så bare komme op her stille og roligt. Og så står I spændt mod væggen her, og så står vi her holdt så længe I overhovedet kan. Alternativt kan I også, hvis det er alt for hårdt, så er spændt mod, op mod en væg, så kan I komme op på en forhøjet genstand, og så lave en elevated her, hvor I så bare tager benene op her, fødderne op på et bord, eller alt efter hvad I nu har. Stå her. Igen, spænd i maven, spænd ballerne godt sammen, spænd i benene, og så stille og roligt kan knæet op her og under brystet. Det er de fire øvelser, vi havde til i dag. Bare give den alt, hvad jeg overhovedet har og kan se ud i det. Jeg ved godt, det er nogle udfordrende øvelser, men det skal udfordres, for vi kan blive bedre. Vi ses igen i morgen, hvor Ida hun har en rigtig fed workout klar til jer.